Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal jeg lave Chubby Bunny Challenge med Christina. Ja. Og jeg tænker bare, at du begynder med at tage en skumfidus. Og så skal jeg sige Chubby Bunny. Ja, det handler om, hvor man tager en skumfidus ind i munden. Så har vi sådan en skumfidusposer her. Og det har vi en hver. Og så skal man tage sådan en her ind i munden. Og så skal man sige Chubby Bunny. Og så man ikke kan sige det mere, så har den anden vundet. Men du begynder. Ja. Chubby Bunny. Ja, og man må jo ikke tygge dem. Man skal. Nej. Okay. De er lidt tørre. Ja. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Okay, det endte som noget, at Christina hun vandt. Eller nej, det stod uafgjort, ikke? Ja, det er uafgjort. Ja, det er uafgjort. Så det var den her video. Husk at like, husk at subscribe, husk at følge min Instagram. Og så ses vi bare i min næste video.